Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Så er der god plads ude hos Harris Gulason. God mulighed for Islanding, og han hakker til den. Selvfølgelig skal han det. Men pænt stykke forbi. En god mulighed til OB. Så når det snart ser bolden i et rigtig skidt sted. Mulighed. Ingvartsen. Vi kan se ud til Tykosen. Og mere overlappet Søren Christensen, og god mulighed til Nordsjælland. Et godt angreb. Så kommer der en fejlsituation her. Falk lægger en godt af til Esben Rud. Også et fint indlæg, og det er også et kæmpe chance. Han får derinde. Lasse Kryger. Det var det med hovedstødet, du var inde på. Det er sandt selvfølgelig at se. Ulle for Christiansson. Han har altså en Uffe Bæk på bænken her. Det er en stor mulighed. Vi skal forholde os til Spelman. Kæmpe chance til Martin Spelman. God redning den omgang af David Jensen. Der skal han jo score. Martin Spelman, han er også. Han har også haft god tid til at spille den rundt. Så jeg spiller det rigtig fint igennem. Emil Larsen indlægget til Gullisvili, og så er det 1-0 til OB. Så fik han scoret, og der var han i boksen. Georgiske Vladimir Gullisvili. Godt indlæg af Emil Larsen, og helt rigtig placering af Gullisvili, som er uheldig i første omgang. Og sikkert en forløsning, det kan man se. Så drastisk ting som at skifte to mand i startopstillingen, fordi de kommer for sent. Ja, men så er det jo også nogle andre, der får en chance, og dem kan man jo ikke skille ad med det samme. Og lige se den her store chance til Emil Larsen. Den brænder han. Emil Larsen en kæmpe mulighed. Det er en fantastisk bold, og en kæmpe mulighed til Uffe Bæk. Så lægger han på tværs. Skidt af Uffe Bæk. En gigachance, de har her i Nordsjælland. Marcondes med afslutningen, og lige i farven på Mads Toppel. Med hjørnesparket ind af skruet bliver det. Og vi har forlænget fint, og det er også en stor mulighed, de kommer frem til. Gæsterne kommer helt over til Maxø. Uffe Bæk lægger den af til AC, spiller den fint bredt til Rune Ørn. Og det er også en god mulighed, han får derinde. Lorentzen. Og det bliver ikke et hjørnespark, det havde de regnet med. Ender med en 1-0 sejr til OB over FC Nordsjælland. Tredje hjemmesejr i træk til Ove Pedersens OB. Det betyder altså, at de kommer over nedrykningsstregen i Superligaen. 1 point foran FC Vestsjælland.